følge dig, nu skal du se, hvordan jeg graver i historien en ske. Kom med mig, jeg vil vise dig, at jeg ikke er skidefej. Det er Halloween, fuldstændig til grin, spøgelsespigen er en skrøn. Det er Halloween, butikkernes pengeven, er du skræmt, det bør du ikke være. Det er så dumt og så grumt, frygter du stadig Halloween? Der burde ligge en monster under din seng, men så skulle han fandme ligge der rigtig længe. En mørk skov er uhyggelig, for du hører jo til fælles børns skrig. Det er Halloween, fuldstændig til grin. Halloween er til grin, se et svin uhyggelig. Kan du se, det er fuld måne? Drik, græsk og drik, for det er sund. Se den kælder, spøgelsespigen tæller, venter på sit offer i hendes hænder. Lig og sover, spøgelseshånd derovre, venter på, at jeg begynder at skrige. Hold kæft, det skrin, rød, sort og slem i grin. Skriger du nu, hold kæft, stop, nej. Tæl til en, tæl til to, pas nu på den zombie-ko. Hvem skulle tro, at jeg skulle blå? Ej, hvad var det? Det var ikke rart. Det var mig, men du sagde, du ikke var sart. Er du skræmt, så hør du skrig. For jeg er den mest uhyggelige pige. Går du i en skov i nat, ser du en skikkelse med et bat. Shit, det er Halloween, det er virkelig Halloween. Aflevær, er jeg sær, stop det der, hvem er her? Halloween er ikke til grin. Zombie mennesker overalt. Jeg må beskytte mig, selv en ring af salt. Frygt os nu, det bør du gøre. Det er Halloween, hvis du tør. Og vores by er slet ikke sky. Nej, det er det faktisk ikke. Nå, lille Simon, er du bange nu? Det burde du fandme være, for vi er Halloween. Simon er til grin, jeg er den mørke her. Du burde frygte, men hvis du siger det navn, bliver du et andet. Mester Halloween i sit afskin. Halloween, ikke grin. Halloween, giftig vin. Det er her, hvor vi kalder hjem, men du hører til i underverdens lem. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide sangen, kan du købe sangen for et selvbestemt beløb her. Du kan også købe den helt nye og mega fede t-shirt ved at klikke på linket der. Husk også at like, hvis du godt kunne lide. Tak fordi du så med.